Vi skal lave en flexøvelse, som i det her tilfælde er en oktav. Vi skal lave den, hvor vi springer en naturtone over, så den i midten er ikke med. Så man springer hele tiden den i midten over. Vi starter fra stemme C. Så man ikke får den i midten med. Ja. Helt tæt, selvom man springer den midterst over. Mm-hmm.